Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag.